Pak til ridelejr med os. Og så en anden. Der er face cream. Ja, og så har vi en shampoo. Og en makeup-fjerner. Jeg har købt en pink. Og jeg har købt grøn. Jeg skal have en farve. Og det er jo. Og så har vi købt bottle shine. Og så conditioner. Så det er så det er og så har vi det jo. Og vi får godt til at gå. Det er jo det ting. Det er jo det er noget så okay, og vi kan godt mange så vi har ja, jeg mener. Ikke jeg ved. Nej, jeg har. Så det er noget her. Jeg kunne ikke få stop. Nej, det er der bare i en hus. Det er hvad siger det? Okay, så pakker vi nogle stævne. Og vi prøver lige ja, minus det der og så. Ja. Vi har lige. Okay, så har jeg lige. Og jeg har sådan vi får nok til at lave sådan en lille tour af vores lille room tour, skal lige på 30 minutter sådan noget, lige hvordan vi bor sådan og lige se det. Ja, det er så lang tid. Så er der video. Den har børste til det, og så jeg ved ikke, hvad jeg tager den her. Og jeg har den her. Ja, jeg må børste det. Go Josh. Jeg så frem med det, jeg vil og så nu har nu bronzing. Simpelthen bronzing just tag. Jeg har været det. Og så er det bedste. Og mascara. Jeg skal okay, så jeg tog lige frem og så har jeg læber. Så det er sådan og så har jeg mascara. Så det er sådan, vi skal pakke det der. Okay, så nu laver vi lige noget mad, og så finder vi alt vores tøj frem og begynder at pakke det. Okay, så jeg har lige tænkt mig at rydde op på mit værelse, indtil vores mad bliver sådan færdig. Okay, nu har jeg sådan ryddet op og lagt alle mine ting frem. Nej, skal lige have en god vinkel. Ja, så lad være med at irritere mig. Og så har vi mine rosetter her. Og ja, min medalje, og ja. Nu går vi ud og tjekker til toastene. De skal have lidt mere. Okay, nu går jeg lige med at tage noget tøj på. Okay, imens Alma tager tøj på, så har jeg fortælle lidt om, hvad jeg skal redde det, hvad vi redder på. Det kan jeg ikke rigtig. Men okay, jeg har reddet i snart 2 år. Ja, snart 2 år. Og Alma har reddet i 2,5 år. Og Alma havde en, der hedder Mango. Vi kan sætte billeder op. Og så var det, jeg ikke finde det. Men ja, og så... jeg ved ikke rigtig, hvem jeg redder. Fordi jeg skal skifte på den efter sommerferien. Og jeg skal måske redde en, der hedder Cirkeline. Og lige nu redder jeg... Eller jeg bad før sommerferien. Der var en, der hedder Cody. Så ja. Okay, så nu er vi i gang med at æde. Aha. En god toast. Ja, meget crunchy. Okay, nu begynder vi bare sådan at putte vores sådan ride, sådan tøj dernede i, fordi vi skal jo bruge det der i nat, fordi vi først kører i morgen, så vi kan sådan pakke alle vores tæpper, tøj, toiletsager, bortset fra ens tandbørste. Men ja, så det begynder vi bare lige at pakke. Så jeg starter med at pakke alt mit tøj ned. Okay, næste dag. Så vi har fået pakket alt. Så... Ja, vi fik filmet, at vi var ude at pante. Og det her, det er Almas. Det er Almas. Mit ligger under der. Ja, det er ja, og det er deling, hvor min hovedpude ligger i, og det er Almas støvler. Og så herinde, der har vi min stævnejakke. Ja, med alle mine sådan, hvide ridebukser og min trøje. Og så derovre har vi Almas stævnejakke. Ja, så har vi vores piske, nogle, ja, og så vores drikkedunke der. Så nu skal vi egentlig bare køre op, så vi ses, når vi er derhenne. Okay, vi er her ikke endnu, men nu er vi lige kommet på ind og sidde, så nu er vi bare på vej derop, og så vi er der. Men vi kan okay, nu er vi her, så ses guys!